kræfter i højre. Ja. Jeg tænker, har du ikke nødt til at gøre, så har du bare lige det hul. Hvordan vi udvikler os, ikke, Anders? Pas nu på. Nu ser jeg til dig, Anton. Okay? Skal vi finde et bord lige om lidt, eller hvad, Anders? Bedre. No break. Yeah, Jan. Get that shit. Just depends on who hits first, huh? It's crazy. Patrick, what's your body weight? I'm going to go to the next one.
Jan, det kan vi snakke om, når vi begynder at hive nogle penge ind på kanalen, men det kommer ikke til at ske lige en ny fremtid her. Så vil jeg kraften af mig også have en 10 minutter. Det er ikke så galt. Det kan vi tage efter kameraet. Hvordan er det sygt der? Op på fingrene, Jan. Det var sygt, man. Ja, it's scary how Patrick is getting so strong now, to be honest. Like, he looks really good. Nøgne Laurits i baggrunden. Thank you.
Tung og en let, så det kan også være. Ja, men det er det.